Hej alle sammen og velkommen til endnu en video med Kortbrødrene. I dag der skal vi åbne en ETB, som lige er udkommet, som vi fik fat i. Den har vi lige her, nemlig Ascended Heroes. Kan I også godt se her. Og den har vi faktisk glædet os rigtig meget til. Den har vi glædet os rigtig meget til, som han siger. Og vi har med samarbejde med Lockbox Card Shop. Ja, med Lockbox Card Shop har vi lavet en lille reklame, hvor han har givet os lidt tilbud på den her. Og så fik vi til rimelig gode priser. Du kan også godt trykke på linket dernede, som vi ligger nede ved bioen. Så får I direkte adgang til hans webshop. Det er faktisk... Hans priser de er faktisk rimelig fine. Det er lidt i den billigere ende i forhold til markedet, så det kan klart anbefales i hvert fald. Lockbox Card Shop. Så. Og han har lidt af hvert, så er det kun ETB, altså han også kort og enkeltkort og sådan noget. Yes, både singles, enkeltkort og så videre. Så nu skal vi komme igennem sådan en lille Ascended Heroes ETB. Så nu må vi se, hvad der kan ske. Om vi får noget. Det bliver i hvert fald sjovt. Så nu må vi se. Men jeg har ikke nogen negle. Jeg tror på, du skal lave hul. Jeg prøver lige at åbne den her. Sådan der. Så kommer vi igennem. Sådan der, gutter og gutinder. Som blade her. Som det blader rundt i. Og hvilke kort er det, vi sigter efter? Ja, vi sigter efter God Pack, som man kalder det. Så har vi nogle sleeves. Ja. Rigtig pæne. Virkelig fed promokort her, som I kan se. Jeg synes, det er virkelig fedt N-Secrum kort. Ja. Og så har vi noget Energy. Og så mønt af Dragonite. Virkelig nice. Nogle terninger. Og så det vigtigste selvfølgelig, det er vores pakker. Yes. Og i Ascended Heroes kan man faktisk få God Pack, så vi sigter efter et God Pack. Ellers så åbner vi for hyggens skyld jo med jeres seere. Så nu må vi se, om vi kan få noget godt. Så nu kan du vælge... Ja, jeg tager bare nogen. Og så, ja, yes, 4. Så får du bare 5. Så får jeg 5. Jeg er den heldige. Så starter jeg. Lad os se ind på en website, der giveaways af ETB og kort og alt muligt andet. Så hvis du følger med i kanalen, så kan I være den heldige vinder. Så her har vi Gastly, Swirlix, Balnish, Skitty, Braviary, Weavile, Fighting Gong, Numel, Tiana, Zagrom. Nice. Yes, der var ingenting i første pakke i hvert fald. Altså jeg kommer ikke til at læse dem op. Jeg er ikke den bedste til engelsk. Så nummer 2. Som jeg sagde i sidste video. Så jeg flyver bare igennem her. Chameleon, Airballoon, Stavia, Shobbit, Chameleon igen. Der var ingenting. Det er faktisk flotte kort, når jeg tænker over det. Ja, der er nogle flotte kort, men det er jo et af de store sæt faktisk. Fra Mega Evolution-serien, der er det faktisk den største sæt, der er kommet ud indtil videre. Så. Jeg tror, det er det største sæt. Er det ikke det? Jo, det er det største sæt. Så Togepi, Cynthia Skibble, Rumble, Raboot, Tannery, Golduck, Erika's Gloom, Stavia, Lunatone. Så fik vi en Azumarill EX. Er der en sleeve til den, eller? Som I kan se her. Virkelig fin kort. Ja, så fik vi et hit i hvert fald. Det er sgu flotte kort. Det er flotte kort, ja. Så kan du prøve at åbne næste. Ja, jeg glemte sgu lige at vise det her til jer. Værsgo. Så kører vi bare løs. Binet Prism Energy.
Carbank, Team Rocket, Diglett, Lagmar. Så fik vi Mega Gengar EX, så fortsætter vi med EX-kortene. Virkelig fedt kort endnu en gang, når man kigger på det. Det er det faktisk. Altså de detaljer, der er rundt om hans arm, det er sgu virkelig fedt, synes jeg. Farven også, så check it out. That's a nice card. Så er det næste. Det er vores 5. pakke, er det ikke? Jo, Det tror jeg. her har vi kodekortet. Sådan der. Tapik, Glass Trumpet, Hitmontop, Obstagoon, Noivern, Anthe Concertia, Banette, Colossal. Okay, Cam, den stoppede med at optage faktisk, så vi vil bare lige, vi fik ikke slutningen med. Det her, det er de 3 hits, vi har fået. Ellers så fik vi ikke noget af de resterende pakker. Men vi vil gerne sige tak, fordi I så med. Vi er virkelig glade for, at I ser med og støtter os. Yeah. Og så vil vi også gerne sige tak til Lockbox Card Shop, fordi han har givet os et godt tilbud, som vi ikke kan sige nej til. Og i samarbejde med ham har vi så købt den her Ascended Heroes ETB, som vi så reklamerer for os. I kan som sagt besøge linket dernede i bunden ved bioen. Hvis I kunne lide videoen, så like videoen, og så abonner til videoen. Og så håber vi ses næste gang til næste video. Ses. Tak for at I så med. Vi ses.